I dag skal vi på bekkasinjagt op på Værningene, sammen med min hund Aya. Det var en tur i 26 grader og masser af vind. Men heldigvis var der godt med fuglesøje. Se med og husk at abonnere, hvis I kan lide den. Men først en hurtig tak til dagens sponsor. Ja, lige en hurtig tak til Korsholm, den her store jagtfiskeri og autobutik, der ligger oppe i Skjern. I kan også finde den på deres hjemmeside her. Det er jo en butik, som har alt, hvad hjertet begærer. Hvis man er jæger, lystfisker eller bare lidt derimellem, en naturnørd som undertegnede her, så har de det, man skal bruge deroppe. Og de har endnu en gang valgt at sponsorere dagens video. Plus, de har valgt at finde en præmie frem, som en af jer kan vinde i dagens video her. Og vi er jo i september måned. Jagtsæsonen er jo lige gået i gang. Og det mest oplagt at gå på jagt efter nu, det er jo ender og gæs. Men lige nu, der har vi altså 26 grader, vi har østlig vind og ikke sky på himlen. Alt andet end andevejr. Men andevejret kommer igen. Så I kan vinde sådan en kasse her med 6 lokænder, krikænder over for Korsholm af her. Og hvis ikke nok med 6, så har de altså mange flere derovre. De har alt inden for lokænder. Det er både spinwings, det er den normale liggende, og de har dem i alle arter. Pigebænder, spidsænder, gråænder, de har det hele, tror jeg. Så har de selvfølgelig også masse gæs, både liggende, stående. De har alt, hvad man skal bruge i lokkeudstyr. Også lokkekald selvfølgelig. Men i dag skal vi ikke på hverken andejagt eller gåsejagt. Niks. Vi skal ud og gå mange kilometer i som sagt 26 grader, for at se, om vi kan finde nogle hurtige bekkasiner. Og så skal jeg håbe til, at man kan ramme. Det bliver ikke nemt. Det bliver nok ikke let, og en ting er helt sikkert. Det bliver rigtig varmt. Men hvis det lykkes mig at få nedkæmpet et par bekkasiner, så er jeg selvfølgelig med. Lad os komme i gang. Se om vi kan finde en bekkasin eller to. Aja, du blev lige her i starten. Aja, her, kom her. Hun går lige fod i starten. Fod. Nej! Jeg skulle lige ret på hatten. Aja, kom her. Og så ryger der en op ved siden af mig. Aja, kom her. Ja, ja. Vi skal lige i gang. Vi skal lige i gang, Aja. Vi skal lige i gang, Aja. Men så er vi da i gang. Aja, nej. Kom her. Fod. Øv. Nå. Vi skal lige i gang. Vi skal lige i gang. Men det var den første. Ud af forhåbentlig. Mange vi rejser. Det havde jeg næsten været for godt til at være selv. Lige at træffe den første. Alle ved jo, at bekkasiner de er hammersvære. Og jeg kom her. Fod. Men marken var simpelthen alt for tør her, og jeg fandt ikke en eneste bekkasin mere. Så vi rykker hurtigt videre til den næste mark. Så har vi lige rykket os lidt nu. Til et sted, hvor der er forhåbentlig mere vand. Og derved flere bekkasiner. Men det plejer der at være her. Lige her er der faktisk for meget vand. Det er ikke nemt. Enten så er der for lidt, eller så er der for meget. Men det blev meget bedre længere fremme, og så begyndte bekkasinerne for alvor at dukke op. Og ja, det var en blæsende dag, så beklager jeg, der er lidt støj i mikrofonen. Det beklager jeg. Aja, her! Aja, plads! Aja, kom her! Aja! Den skulle jeg have haft, den der. Ja, og så er det der selvfølgelig en ved siden af bagefter. Jeg er rusten efter en lang sæson. Sommersæson. Kom her, Aja. Plads. Kom med. Af på den her. Af på den her. På plads. Tak du. Vores første bekkasin. Sådan. Lad os finde en mere.
Ej! Ej, her! Ej, ja, kom her! Ej, det var ringen! Kom her, ej, ja! De er ikke nemme. De er ikke nemme. Ej, kom ind, kom! Ej, jeg er på plads med den! Kom så med den der. Det var godt. Endnu en fin magasin her. Det var godt, Ej. Dygtige. Det er bare ikke nemme, de er ikke. Det er de ikke. De blev aldrig nemme. Det er nej, og det startede ellers rigtig godt. One shot. Ej, her. Kom her. Men det stoppede så ja. Nummer to. Du kan ligesom se her. Og det er de to, der hænger der. Jeg har brugt 5 på dem her, så det er meget godt tilfreds. Ja, det er godt. Det er rigtig godt. Og nu ved jeg godt, du har garanteret løbt det før. Kan jeg få lov til at tage en selfie med dig? Ja, kæmpe. I det her svedende noget her? Ja, lige glad. Lad os prøve. Sådan. Fedt. Tak. Selv tak. Det er altid fedt lige at snakke med en anden jæger, og dejligt lige at møde en og kigge med her på kanalen. Og vi slutter lidt videre om vores hunde og ja, dagens jagt, og så kører det videre til et andet område. Nu har vi lige rykket os lidt. Jeg fik en god snak med en anden magasin jeg havde henne, som kom fra Fyn af. Han har også fået på magasiner, ligesom som jeg har her. Men ja, jeg synes ligesom, at vi vil gå for tæt på hinanden, hvis jeg også fortsat. Så jeg kører længere op med nu her, og har en mark her foran mig nu her, som ser... Den ser altså giftig ud. Jeg kan se, at den er godt våd, og der går også et par fiskehaj derude. Så kortklippet græs med vand på. Det plejer altså at være lige med magasiner, men lad os se, hvad der sker. Indtil nu, så har jeg jo fået 2 på tasken, så det er allerede en fantastisk tur, men den er nøj, det er varmt. Men heldigvis er der god vind. Ja, det kan I høre i mikrofonen. Beklager venner, men sådan er det. Åh, der er faktisk for meget vand her. Og man synker i hver skridt, man tager næsten. Øj. Øj, det er ikke nemt det her. Ej, nej. Vent lidt. Vi skal lige have den her samlet op først. Ah, så går det lige op. Jeg var lige stående her i 2 sekunder. Den er der. Der sad de mange lige her. De bliver jo gået næsten lige forbi den. Og jeg holder altså Ejer tæt på mig nu her, fordi hun har haft stand for vacciner før, men vi skal lige i gang. Det er muligvis, hun får lov til at lige prøve at søge her senere. Skal vi samle op, Aja? Søg på. Her. Søg på. Det er der over en mere op der. Der var den jo. Det var godt. Dygtig.
tredje magasin i dag. Der var ikke nemt at finde. Hvor er jeg? Skal vi finde nummer 4? Det skal vi da. Ej, fod. Endnu en rørhø. Sådan. Er der flere? Var den der? Det var godt. Tak. Det var godt. Der er en 4. magasin. Sådan. Igen i himmel. Ikke til vi snakker magasinjagt. Kommer de først ud en 25-30 meter, så er de ikke nemme. Og det var alt for dagens jagt. Både ejer og jeg, vi var rigtig godt trætte. Det var en varm dag, men altså 4 fugle på tasken, det er super fint. Og jeg skød hele dagen med kendt farstil, står til 6. Tak til Gontex for at have leveret patroner til dagens jagt. Det er super. Og hvis I vil vinde denne her kasse med loginer, så er det altså ned i kommentarfeltet. Skriv et ønske til et kommende videoemne, og selvfølgelig op og tryk på abonner-knappen. Tusind tak. Og så trækker jeg en vinder her på fredag. Tak fordi I kiggede med, og knæk og bræk alle sammen.